Jeg hedder Trine Manum, og jeg er 44 år og har mit galleri og atelier hernede, hvor vi er samlet i dag. Jamen, jeg lever jo af at male billeder. Det er det, der er mit arbejde. Jeg står hernede i mit atelier i Bagsvær og maler billeder, og så udstiller jeg i det meste af Danmark. Det gik op for mig, at jeg godt kunne tænke mig at skifte fra mit journalistiske arbejde til at arbejde mere kreativt og leve af mine billeder. Jamen det var faktisk noget, der kom sådan stille og roligt. Det er måske en 6-7 år siden, at jeg begyndte at kunne mærke, at jeg godt kunne tænke mig at gøre noget andet i mit liv. Aisha, mama, mig. Aisha. Aisha passing me by. Aisha, Aisha in my life. Det var et rigtig svært spring at skifte fra journalistikken og over til til kunsten, kan man sige, eller den kunstneriske verden. Og det var et skifte, som faktisk tog mig rigtig lang tid at finde ud af, at det var det, jeg turde at gøre. Fordi at når man har været på en arbejdsplads i næsten 20 år og har opnået en faglighed og har opnået at lave en masse spændende ting, har en god løn, som kommer ind hver eneste måned, så krævede det rigtig meget at ture en hverdag, som var helt uden sikkerhedsnet. Der er jo ikke nogen, der ved, om jeg kan sælge billeder eller blive ved med at sælge billeder. Så det var, jeg skulle ligesom sige ja til en tilværelse, som var forbundet med en masse usikkerhed. Jeg synes, det er rigtig vigtigt, at man tør at forfølge nogle drømme her i livet. Vi er her jo kun én gang. Det tror jeg i hvert fald på. Og jeg tror på, at det er så vigtigt, at når vores liv en dag skal slutte, at vi så kan sige til os selv, jeg havde nogle drømme og nogle ting, jeg gerne ville opnå med mit liv, og jeg turde at forfølge dem. So sweet, so beautiful. Fordi tit så handler det jo netop om at ture og sige farvel til alt det sikre, alt det velkendte, alt det, som egentlig fungerer, for så at prøve kræfter med noget andet. Og når vi kommer på udebane og skal prøve kræfter med noget, som vi ikke er så vant til, så er vi ikke altid sindssygt gode til det. Det er heller ikke sikkert, at vi er sindssygt gode til at tjene penge på det. Og hvis man har familie, og hvis man har hus, og hvis man har børn osv., så har man også en masse omkostninger, som jo på en eller anden forstand også skal dækkes. Så vi skal jo også have nogle penge ind. Derfor så oplever jeg, at der er rigtig mange mennesker, som bliver i det sikre, i de jobs, de har, selvom de måske drømmer om noget andet. Da jeg valgte at lave mit skifte, der havde jeg det fuldstændig lige sådan. Jeg var også rigtig bange for, at jeg ikke skulle blive god nok til at male billeder, som folk havde lyst til at købe. Jeg var rigtig bange for, at jeg på et tidspunkt ville stå og ikke havde flere penge. Hvad så? Men jeg forsøgte at være rigtig godt forberedt, så jeg havde faktisk sparet penge op i nogle år, inden at jeg tog det her skifte. Så jeg vidste, at jeg havde en økonomisk sikkerhed. Også fordi, at selvom jeg er gift, så havde jeg det sådan, at det her med at lade den her drøm gå i opfyldelse, det var noget, jeg gerne selv ville stå for. Så det skulle ikke være sådan, at min mand han skulle træde til med penge, for at den her drøm den kunne lade sig gøre. Jeg ville have lov til at realisere den selv, og jeg ville have lov til at finansiere den selv. Og så tror jeg bare det der med, når drømme går i opfyldelse, så bliver man grundglad. Altså man bliver simpelthen glad i maven over ting, der kan lykkes. Nogle ting, som man har gået og drømt om. Tænk, hvis det her det rent faktisk kunne blive til virkelighed. Tænk, hvis jeg kunne, hvis det kunne lykkes mig at få det her op at stå. Tænk, hvis jeg kunne leve af at male. Jeg elsker at male. Jeg bliver glad i låget af at male. Og tænk nu, hvis jeg også kunne, hvis det kunne blive min hverdag. Så derfor så tror jeg bare, det er rigtig vigtigt, at vi som mennesker tør at springe ud i og realisere nogle drømme en gang imellem.
Og det der med også at ture og komme lidt på glatis. Og ud af vores comfort zone, og ud af alt det sikre og alt det, som vi kender. En gang imellem, og så sige, det kan godt være, at det her det er meget fint, og det kører egentlig også derudad. Men jeg brænder jo efter at gøre det her. Fornøjelsen eller glæden ved, at det her det også er lykkedes for mig, det er jo, at jeg maler nogle billeder, som jeg har lyst til at male, og så er der et publikum til. Men situationen kunne jo sagtens være, at folk sagde, vi kan ikke lide dine billeder. Ergo, så kunne den her drøm jo gå i opfyldelse. Så mit råd det er altså at være rigtig godt forberedt, og være forberedt på, at det også er oppe på bakke, og det er hårdt arbejde. Fordi alt det, der skal lykkes, det er noget, man selv skal skabe. Der er ikke mennesker, der står og hjælper nødvendigvis, når man vælger at gå selvstændigt eller opfylde drømme. Jeg siger også til mig selv, du er aldrig bedre end det sidste billede, du har malet. Aisha, Aisha in my life. Jeg har en lillebror, som sagde til mig, hvad er det egentlig det værste, der kunne ske ved at ture og lave det spring for journalistikken over til at blive kunstner? Hvad er det værste, der kunne ske? Den skulle jeg lige tænke lidt over. For jeg havde også en mor, der stod på den anden side og sagde, du ved, hvad du har, men du ved ikke, hvad du får. Og det har hun fuldstændig ret i. Men der kunne jeg bare mærke, at det, der var mest stærkt, og det, der trak mest i mig, det var at sige, nu gør jeg det. Ikke? Altså, nu tør jeg, og nu hopper jeg ud i det, og jeg gør det 100%. Og så må vi se, hvor langt det bringer mig. Lord knows the way she feels every day in his name. She begins to have a shining right here by my side. Sacrifice.